Velkommen til Museum Urotashi her i Risskov og til vores sidste særudstilling før museet flytter. Overgang. Det er et udstillingsprojekt eller et udstillingseksperiment, som Museum Urotashi startede her i starten af 2018, hvor de i forsøget på at få noget nyt inspiration, inden at de skal til at indrette et nyt museum på en ny lokation, inviterede 38 kunstnere til at komme med forskellige bud på, hvordan museet kan formidle psykisk sygdom gennem kunst på andre måder, end vi hidtil har set her på museet. Så står vi her midt i et kunstværk, som er en installation skabt af Malene Pedersen og Katrine Faber, der udover at arbejde med billedkunst også arbejder med teater, hvilket man måske nemt kan se i den her installation af et værk. Værket hedder Afdeling for kroniske urolige kvinder, og er inspireret af det faktum, at man faktisk indtil 1952 som kvinde kunne blive indlagt på psykiatrisk hospital for at være hysterisk. Og i den forbindelse kunne man få tvangsfjernet sin livmor, fordi man dengang troede, at livmoren ligesom svømmede rundt i kroppen og gjorde kvinder hysteriske. Faktisk så betyder livmor, eller hysteri betyder livmor. Men så har Malene og Katrine skabt det her rum, den her installation, hvor kvinder kan gå ind, eller alle kan gå ind. Og der ligger en moderkage her på bordet. Her har vi fra museet valgt at udstille kunstneren Urotashi, som museet opkaldte efters kjole. Urotashi blev oprindeligt født som en mand, men i en lang periode af hans liv, der valgte han at leve som kvinde, og han fik også foretaget en kønsskifteoperation. Og der har været mange debatter her på museet i den seneste tid angående, om man så burde kalde ham hun eller han. Og det er en debat, vi rigtig gerne vil dykke mere ned i og undersøge på det nye museum. Så nu hvor det er en overgangsudstilling, og vi skal tænke fremad, så prøver vi ved at udstille hans kjole her og få lidt ekstra gang i den debat og sådan fundere lidt over, hvad gør vi? Hvad gør vi med museumsformidlingen, når vi flytter? Skal vi gøre noget anderledes? Kunstneren, der har lavet et projekt i det her rum, han hedder Rasmus Brink Pedersen, og han har arbejdet med en tidligere patient, der hedder Emmy Brun. Og i den forbindelse, så har han været meget interesseret i, hvordan vi her på museet sammenfletter kunstnerisk udfoldelse og psykiatrihistorie, og hvordan vi gør det i en udstilling. Og han har altså prøvet at lave det her meget historiske rum, og det ligner lidt en vitrine fra et historisk museum. Men samtidig er det faktisk et kunstprojekt, fordi den her globe, der er udstillet, den er skabt af hende her Emmy Brun, som malede glober som en hobby, eller hvad man kan sige. Hun interesserede sig rigtig meget for astronomi. Og han har fået lov at låne den her globe fra Kroppedal Museum og udstille sammen med de her gardiner, han har lavet, hvor han har printet noget forskellig tekst om hende her Ingeborg Brun, eller Emmy, som hun blev kaldt. Her for eksempel forsiden på hendes journal, som vi fandt herude i museets arkiver. Og så nogle tekster, han har fundet, hvor folk har nævnt hende. Herinde er der udstillet en mængde fotos, der er lavet af kunstneren Fie Tannerup. Og det er et rigtig godt eksempel på, hvordan mange af kunstnerne her i overgangsprojektet har taget direkte udgangspunkt i museet og hospitalet her som sted. Fie, hun har fundet nogle gamle negativer fra hospitalets fotosamling, og dem har hun så forstørret op og arbejdet med i mørkekammer. Hun har så taget de her gamle fotos, der forestiller patienter, der har været indlagt på hospitalet. Og så har hun manipuleret med dem på forskellige måder for at få deres personlighed endnu mere frem. For eksempel har hun lavet de her meget store tårer på den her kvinde. Overgangudstillingen, som sagt er den sidste særudstilling her på Museum Urotashi, inden vi lukker og slukker i Risskov, den var indtil den 4. november. Så kom forbi